Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Rasmus om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan han er mærket af kunsten. Hvad i alverden skal vi bruge gammel kunst til i dag? For mig er det jo ikke gammel kunst. For mig er det helt ny kunst. Fordi hver gang jeg ser den, så bliver den ny. Man har det sådan, at de ting, man oplever, de bliver til op i hovedet. Og sådan er det altså også med den her gamle kunst. Hvad er det særlige for dig i det her værk, du har peget på? Det er, at det er lidt en gåde. Jeg har svært ved præcis at sige, hvad det er ved værket, der gør det så spændende. Og jeg forstår ikke med det første, hvad det er, der sker, når jeg ser på det. At forstå det, der sker, og det, vi ser, vil vi gerne. I den forbindelse har jeg bedt Rasmus om at pege på et maleri, der har særlig betydning for ham. Hvad forestiller det? Jamen, vi ser en stue, tre kvinder sidder ned, og en fjerde står op og spiller violin. Men hvad foregår der egentlig? Det var for mig svært at afklare. Men er du kommet til en afklaring? Ja. Det er jeg selvfølgelig med hjælp fra andre, der har beskæftiget sig med både kunstneren og med kunstværket, så er jeg kommet tættere på en løsning. Og løsningen er, hvad er det, vi ser? Jamen, vi er på besøg hos veninden. Billedet er malet af Anna Sofie Petersen, som er en dansk maler fra slutningen af 1800-tallet. I billedet der ser vi altså tre kvinder, veninder, men også tre kunstnere, som lytter til en fjerde veninde, en fjerde kunstners musik. Hvad er det for nogle kunstnere, vi så har fået samlet her? Jamen, det er malerne Marie Krøyer, som nogen vil kende som P.S. Krøyers kone, men jo altså også en kunstner i egen ret. Den svenske maler Jeanne Bauck og den danske maler Bertha Wegman, der sidder ned. Og hvem er det, der spiller violinen? Det er altså Frida Schütte. Der er måske rigtig mange, som ikke kender eller har hørt om kunstneren før, Anna Sofie Petersen. Hvem var hun? Anna Sofie Petersen var en ret succesrig maler, som altså i slutningen af 1800-tallet sørgede for at få sin egen uddannelse som kunstner. På det tidspunkt der kunne man som kvinde ikke blive optaget på Kunstakademiet i København. Og der var Anna Sofie Petersen sammen med en række andre yngre kvindelige kunstnere. De var nødt til at tage sagerne i egen hånd og tage til Paris, fordi i Paris fandtes et væld af private maleruddannelser. Og dernede der var Anna Sofie Petersen altså i lære, ligesom også Marie Krøyer og Bertha Wegman var det. Når man kigger på det her maleri, så har det jo sådan en egen stemning, og det er jo også et hjem, hvor man virkelig kan fornemme, at kunsten har en betydning. Hvad ved vi om værkerne, der hænger der på væggen? Flere af værkerne er ikke sådan til at identificere, men vi ved, at vi er på besøg hos Anna Sofie Petersen, og at i hvert fald nogle af dem er hendes egne malerier. Og selvfølgelig det største maleri, det der tiltrækker opmærksomheden, det er det, der forestiller en nøgen kvinde på en græseng. Og hvem har malet det? Jamen det er Anna Sofie Petersen, der har malet billedet, men der er den krølle på historien, at det er en kopi af en af hendes undervisere i Paris' værker, Raphael Collin. Hvad er det for nogle tendenser, der er i spil i sådan et værk her? Der er mange tendenser til stede. Det er et billede fra slutningen af 1800-tallet, og det er der, hvor Danmark for alvor bliver moderne. Det, som jeg gerne vil fremhæve, det er selvfølgelig, at det er et billede, der handler om frigørelse og identitet. Vi ser noget, der ikke er så sædvanligt i slutningen af 1800-tallet, nemlig at de går imod strømmen, mødes med vennerne, diskuterer kunst og hvad det er, de gerne vil have ud af livet, hvad det er, de gerne vil opnå, og drikker et lille glas samtidig. Mm. Nu er det her maleri fra slutningen af 1800-tallet. Hvad kan det bruges til i dag? Hvad er det nutidige i det? Der er stadig mange frigørelsesprocesser i dag, som vi har behov for at sætte i gang. Men vi har også alle sammen behov for at reflektere over, hvordan vi bliver dannet, og hvordan vi indgår i venskaber og fællesskaber, hvor vi diskuterer vores eget liv, vores kunst, hvad det er, vi i det hele taget gerne vil opnå.
Se, det var et værk med flere betydninger, der stadig er aktuelle for os. Men det var bare et værk i en stor samling. Jeg tænker, ja, jeg kommer tilbage.